Kan den ikke stå der? Jo, det kan det godt. Hvorfor valgte jeg selfie? Det er sgu da dumt at sidde og se os selv spise romkugle. Som om vi ikke havde skidt nok i formen. Jeg tror ikke, man kan lave sådan en snekugle. Bare B. Bare B? Nej, okay. Bare brun masse. Jeg bliver rigtig nederen, når vi har spist alt krømmel. Hvad? Når vi har spist alt krømmel. Og der er bare sådan en brun masse tilbage. Jeg så sådan en her i Holbæk i sommer, ikke? Og siden der har jeg fantaseret om at købe en. Men nu har du købt 2. Og købt mig sådan en bid i en fucking helt romkugle. Det er ret meget romkugle. Jeg tror synes, de har produceret for meget af det her romkugledej. Siden de også laver en fucking stor træstamme. Det var næsten det samme derinde i. Er det? Hvis ikke det er det samme. Så en træstamme med bare en romkugle med marcipan. Det lyder jo endnu klamere. Ej man, fuck. Oh my fucking god. Jeg vil få ondt i maven allerede. Jeg har et større stykke end dig. Ja. Og det klør. Fy for helvede. Er det Katrins bil, eller? Nej, det er skraldespanden, jeg kiggede på. Så var hendes skulle bare prøve at sætte sig her på forruden. Fuck, mand. Romkugle er ikke noget, jeg tit har lyst til. Og det her gør det ikke bedre. Så kan jeg give det til kraven. Hip, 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 hip. Klår bare. Jeg har hørt mad. Hip, hip, hip. Hvad er vi nederen? Jeg sidder og kaster en fucking romkugle. Nej! Fuck mig, det var fedt værk. Det ser man ikke. Jeg kommer ind ud på et tidspunkt og ser, at der ligger sådan fucking mange stykker romkugler, ikke? Nej, den finder det. Den henter det. Der er romkugle. Nej, den er med at forsvinde. Kunne det være sjovt, hvis den fik for meget brækket sig? Og døde? Altså, det er så meget der tilbage. Jamen, god. Det er så meget jagt, jeg vil ondt i maven, Markus. Altså, jeg synes, oplevelsen i sig selv er 80 kroner værd. Ja. Ja, nej. Når du kan finde dit fingeraftryk i den, så er det ikke særlig godt. Weekendroulade. Er det fordi, det tager en weekend at spise den? Nej, det kan jeg ikke mere. Jeg kan det ikke mere. Jeg kaster hånd på det. Jeg er ked af det. Skal du ikke have mere? Siger du? Vi deler den her. Markus, vi har spist en tredjedel af en romkugle. Så vi har spist 5. Bare gå ud. Bare smid det. Få det væk. Hvad tænker folk, når de ser sig der? Jeg tænker, der har været nogle idioter. Altså, man kunne i princippet godt spise noget mere, hvis man sådan pillede det fra toppen.